Er det i orden, at jeg lige sælger lidt frugt for børn til alle, jeg stopper? Jeg tænker på, at jeg har en masse... Jeg mangler sgu lidt penge, så jeg prøver, så vil jeg gerne lige sælge lidt frugt og grønt. Hvad? 10 for 20! 20 for 30! Kom så! Bananer, kære frue, her hos mig.